jetzt ingen Begrænsninger. De har ingen tålmodighed, de har ingen... Vi skal passe på, at vi ikke vælter der. Det er et trist sted og vundet vildt rundt. Så skal vi op gennem bordet. Den skal lidt længere op. Han glider for langt ned nu. Det er ikke godt. Nu skal længere op af, ven. Så giver han bare fuld øre. Op og så hen over vores afmærkning. Og så ned i gangstrøm, så går efter en klein der, og tæt på at vippe bagover, ned og så tager de afmærkning, men vil gerne hen og så opgive målet, målet hvor han fjerner sig, måske bare køre til højre og venstre for at få greb. Got a big lead there. PUD car.